Hej og velkommen til min kanal. Mit navn er Tobias, og i dag skal vi kigge på en dobbeltsidet hypotesetest i binomialfordelingen. Vi starter med eksempel 1 her. Vi kaster en mønt 100 gange, og vi får 45 gange plat. Det synes vi er okay, men vi vil gerne stadigvæk teste, om den her mønt den er ærlig eller ej. Det vil sige, om der er 50% chance for at få plat. Så vi har to hypoteser. Vi har en nulhypotese H0. Det er, at der er 50% sandsynlighed for at stå plat. Og det kan man skrive som decimaltal som 0,5. Og vi har en alternativ hypotese HA, som er, at den ikke er 50%, det vil sige 0,5 som decimaltal. Vi gentager vores forsøg, det vil sige, at vi kaster mønten 100 gange, så antalsparameteren den er 100. Vi antager, at mønten den er ærlig, så vores sandsynlighedsparameter, det vil sige sandsynligheden for succes, som i det her tilfælde er plat, er 0,5 eller 50%. Det vil sige 50-50 for plat eller krone. Teststørrelsen, det er, hvor mange gange vi har fået plat i forsøget, og det er på 45. Vores signifikansniveau er på 5%. Det skal deles i 2, fordi det er en dobbeltsidet test, hvor vi skal teste både i venstre og højre side. Så den skal deles i 2 til 2,5% på hver side. Det ser vi lige om lidt. Og signifikansniveauet, det er det niveau, vi sætter for, hvornår vi vil acceptere eller forkaste vores nulhypotese. Og til at teste det her, så bruger vi GeoGebras sandsynlighedslommeregner. Jeg har været inde i sandsynlighedslommeregneren. Jeg har valgt binomialfordelingen heroppe. Jeg har sagt, at antalsparameteren, det vil sige, hvor mange gange vi kaster mønten, er 100. Sandsynligheden for succes, i det her tilfælde plat, er på 50%, det vil sige 0,5 har vi sat sandsynlighedsparameteren til. Og så har jeg bare, det er lige meget hvilken side jeg starter med, men nu har jeg valgt den venstre side først, så det er en venstre side test her først, som den ene af dem. Så har jeg skrevet 0,025 som min sandsynlighed her, fordi det var de 5% delt i 2. Så den ene side her, den skal varetage de 2,5%, så det er 0,025. Så giver den mig værdien 40 herinde. Og fordi den her værdi, den her sandsynlighed er over de 2,5%, så vil vi acceptere 40 gange plat. Så prøver jeg også lige med 39, fordi vi må jo gå nedad. For få værdier med plat, eller for mange værdier med plat, det er kritisk for os, hvis vi gerne vil sige, at det er 50% sandsynlighed for at få plat. Nu har jeg så sat 39 ind, og det giver mig en sandsynlighed her på under 2,5%. På 1,76%. Så det er altså starten på vores kritiske mængde. Det er der, hvor vi begynder at forkaste vores værdier. Så 39 gange plat, det vil være for let. Så vil vi ikke acceptere vores nulhypotese. Vi gør det samme i højre side. Så jeg har valgt højre side test herovre. Stadigvæk de samme parametre heroppe. Så har jeg skrevet 0,025 igen. Den giver mig værdien 60. Det vil sige, at 60 vil vi acceptere, fordi den har en sandsynlighed over 2,5%. Og så prøver vi med 61, fordi vi går opad for at se, hvor mange gange plat vi synes er for meget, før vi forkaster. Og der kommer den under de 2,5%. Og det vil sige, at 61, det er igen starten på vores anden del af vores kritiske mængde, kan man sige. Så det vil vi ikke acceptere, hvis vi havde fået 61 gange plat. Så vores acceptmængde, hvis vi skulle kigge ud fra vores værdier deroppe, den går fra 40, fordi det vil vi acceptere. Vi vil også selvfølgelig acceptere 41 gange, 42, hele vejen op til 60 gange plat. Så fra 40 til 60 gange plat, det vil vi acceptere. Den kritiske mængde, K hernede, den er altså de to mængder her fra 0 til 39. Det vil sige, hvis vi havde fået 0 gange plat, så ville vi have svært ved at acceptere, at der er 50% sandsynlighed for plat. Havde vi fået 2 gange plat, så havde vi også forkastet vores nulhypotese. Så op til 39, og så startede den anden del, den startede jo fra 61, og så op til de 100 gange, vi har flippet eller kastet vores mønt. Så teststørrelsen, den var på 45, den ligger i vores acceptmængde, og derfor accepterer vi vores nulhypotese, og dermed hypotesen om, at mønten den er ærlig. Så vi vil godtage, at der er 50% sandsynlighed for at få plat. Nu kigger vi på det andet eksempel her, eksempel 2. Næsten akkurat samme setup her. Denne her gang får vi bare 37 gange plat i stedet for. Alt det andet, det passer. Vi har igen flippet mønten 100 gange. Sandsynligheden for plat må være 50%. Og teststørrelsen denne gang er på 37. Men ellers så er alt ligesom det plejer. Det er de samme billeder her fra GeoGebra. Det er stadigvæk 40, vi vil acceptere. 39 vil ikke accepteres. 60 ligger som acceptmængde, og 61 gør ikke. Og så kigger vi på, jamen hvor falder de der 37 ind hen? Er det i acceptmængden eller den kritiske mængde, vores teststørrelse? Den ligger ikke heroppe i acceptmængden, så den må ligge hernede i den kritiske mængde, og 37 ligger hernede før 38. Og teststørrelsen ligger altså i den kritiske mængde, og derfor forkaster vi vores nulhypotese
og dermed hypotesen om, at mønten er ærlig. Så vi vil sige, vi har svært ved at sige, at der er 50% sandsynlighed for, at man får plat med, ud fra vores forsøg med 37 gange plat i 100 kast. Det var det for en dobbeltsidet hypotesetest i binomialfordelingen. Tak for at se med. Ses i næste video.